60. Toplet 100. Til højre 4. 60. Venstre 4. Plus plus. 800 lige ud. Og det forbi huset. Til venstre 3. Minus minus. Der er løst, og der skal skæres. Venstre 1, skær. 300. Venstre 2, efter hængen. 60. Højre 4. Plus, plus. 600. Til højre 1 efter træerne. 100. Lille hop. 300. Til venstre 1 minus før gården. 300. Højre 1 minus, og det er efter hækken. 4. Til venstre højre grøn. I højre 3. Til højre 5. 300. Til venstre 1 minus. 160. Venstre 4 plus plus. 200 lige ud. Ja, tak.